Velkommen til salmejulekalenderen. Det er snart jul, så lad os synge en julesalme. I dag skal vi synge nummer 80, Tak og ære være Gud. Og det er en salme, der falder i to dele. For de første to vers er en tak til Gud, fordi han har holdt sit løfte og givet os sin søn. Og de sidste fire vers er en bøn, faktisk en meget personlig bøn, til Jesus, om han ikke nok vil hjælpe, så jeg er klar, når han kommer anden gang herned, som der står i salmens sidste vers. Jeg synger det første vers, og jeg synger vers 4, 5 og 6, og jeg håber, I har lyst til at synge. Tak og ære være Gud, som har ført sit løfte ud, og til syndres salighed sendt sin kære søn herned. Kom, du ærens konge, kom, hjertet er din ejendom. Rens det, dan det, som du vil. Jeg kun dig vil høre til. Med din trøst min sjæl opfyld, for min frygts og armods skyld, at de troen hederlig, jeg må hænge fast ved dig. At når du i herlighed kommer anden gang herned, jeg kan dig i møde gå, og retfærdig for dig stå. Ha' en rigtig dejlig dag. Det er snart jul.